Hej alle sammen, velkommen til vloggen og velkommen til Frankrig her. Vi er lige ankommet, eller rettere sagt, det er faktisk ikke, vi har lige været her en times tid, vi har lige fået lidt lækker frokost. Vi er to dage her i Menton, og så tager vi to dage til Nice. Og ja, det er Futte bag kameraet, der joiner mig på turen. Det er sindssygt hyggeligt, det er rigtig lang tid siden mig og Futte har rejst sammen, så det bliver bare super lækkert. Jeg kommer til at lægge nogle links til de forskellige steder, vi er. Der kommer også til at være nogle hashtags med de forskellige restauranter, vi besøger, og sådan lidt forskellige, så I kan følge med. Det bliver sådan lidt en rejseguide. Wow, Anna, prøv lige at se, vi er kommet til et sted, der hedder Maison de Citron. Og det kan I se et link nede i beskrivelsen til det sted her. Jeg skal op og lave en masse billeder her. Prøv lige at se den udsigt her. Der bliver dyrket citroner og en masse forskellige frugter. Der er også nogle appelsiner, appelsintræer, som vi også lige skal ned og se. Ej, Fudde, prøv lige at se, hvor store de er, de her. Oh, er det en lime, eller hvad er det? Det ligner lidt sådan en limebær. Wow. Så er vi kommet til vores lille hyggelige hotel. Fudde har også fået et værelse, han sover lidt længere nede. Det er med udsigt ud over sådan Rivieraen, som ligger hernede. Der har vi selve Middelhavet, som ligger sådan lige mellem der. Super hyggeligt lille sted. Vi har også forkørt en masse. Jeg har kørt den lejebil, som vi har, og det har virkelig, virkelig været sådan en udfordrende tur i dag, fordi det er sådan nogle små, snodede bjergeveje, og de er virkelig, virkelig smalle. Nogle gange er man nødt til at holde helt ind til siden, for at den modgående trafik kan komme forbi, specielt når folk sådan parkerer bilerne midt ude på vejen og sådan noget. Så ja, det skal jeg lige vende mig til. Det er sådan lidt andet temperament, når man kommer og tyder på med kørsel og sådan noget, men det er gået meget godt, heldigvis. Nu skal vi på restaurant lidt senere, og så har vi også et langt program i morgen. Vi har været op siden kl. 3 i nat. Jeg kan godt mærke, at jeg er rigtig, rigtig træt. Så jeg har ikke fået filmet så meget i dag. Jeg har mere taget sådan lidt billeder og sådan noget. Men ja, nu skal vi ud og spise, og så skal vi lige slappe lidt af. Så er vi kommet til næste sted på turen her. Vi skal ud og vandre hele dagen her. Vi skal over og finde en lille sti, som meget gerne skulle ligge et godt stykke hoppe af. Og så skal vi mødes med en guide et godt stykke inde i skoven. Vi håber, at det er det rigtige sted, vi er kommet til. Vi er faktisk ikke 100% sikre, men nu må vi se. Så er vi et godt stykke oppe her. Prøv lige at se den udsigt her, venner. Wow, altså jeg er helt tosset med de her efterårsfarver. Virkelig en god tid på året at komme, synes jeg, fordi man får også lidt spil i bjergene. Normalt så bare sådan helt grøn. Jeg elsker, når det lige er de der orange gule. Virkelig æstetisk at se på. Wow, jeg kommer til at få mange gode billeder her. Stien videre op her. Og så skal vi snart møde vores guide forhåbentlig. Så er vi kommet op på toppen af Tjente her. Der ligger en lille kirke. Og når man kommer herop, så er der en rigtig, rigtig god udsigt ud over hele byen. Futte står lige og laver en timelapse her. Så er der altså bare fantastisk view her. Jeg lægger også et link til byen nede i beskrivelsen. Der er også en gammel ruin, som står på toppen her. Meget karakteristisk, den var sådan helt spids i det. Jeg allerede mærke til den, da vi kom ned fra byen. Man kunne se den sådan tårne sig op. Futter, jeg går lige og snakker om, at det er et rigtig godt tidspunkt på året at rejse hertil, fordi i oktober, der er sådan lidt køligere, og det er stadig faktisk sådan ret varmt. Det er sådan omkring 23 grader, så det er ret lækkert. Men om sommeren, der kan der nemt blive de der 40 grader. Specielt når man er med sådan noget stenunderlag, hvor det bare reflekterer lige op, så bliver det altså rigtig, rigtig varmt. Så klart anbefalingsværdigt at tage til Sydfrankrig, også sådan et godt stykke ind i efterårsferien oktober-november. Så går turen ned igen, og så skal vi besøge en anden by lige om lidt, som vi også lige har fået noget guide på. Og så skal vi tilbage til hotellet. Godmorgen alle sammen, så er det tredje dag her i Frankrig. Vi er tjekket ind i Nice med udsigt ud over Middelhavet her. Prøv lige at se en udsigt. Wow. Virkelig, virkelig et lækkert hotel, synes jeg.
super hyggelig lille værelse, Futte han sover inde ved siden af. Der er en del af jer, der tit spørger ind til mit udstyr og sådan noget. På den her tur, der har jeg faktisk ikke så meget udstyr med. Jeg begynder at køre lidt mere sådan et light travel setup, fordi jeg har lidt svært ved nogle gange at slæve rundt og sådan noget. Specielt når der er mange aktiviteter, så er det altså rigtig surt at have en tung taske. Så det eneste, jeg faktisk har med den her gang, det er et 50mm 1,2, og så har jeg et 16-35 på lige nu. Og så har jeg fået købt en ny bærbar, som også er sådan ultra lækvægt, den nye MacBook Air M2. Den vejer næsten ingenting, så det er altså virkelig lækker. Den kan også have med rundt uden problemer. Så det er sådan virkelig et light setup den her gang. Så har jeg selvfølgelig også lige mit actionkamera og sådan noget, men ellers så har jeg faktisk ikke mere. Everything's good? Yes. Yeah. Okay, great. So here we go. Så er vi kommet til en traditionel restaurant, hvor vi skal prøve lidt traditionel fransk mad. Først en lille forret her, det ser rigtig lækkert ud. Det bliver rigtig spændende lige at prøve at smage det. Hvordan er det at køre Renault? Det er fransk i hvert fald. Det er lækkert og fransk. Det var sådan en der, vi skulle have kørt, Fut. Sådan en AMG der. Ja, det... Den er også fra Monaco. Der er nogle fede biler hernede, det må vi sige. Jeg tror, det er det har været en helt stor oplevelse her faktisk, til at se biler. C63, tror jeg. C63. AMG. Ja. Ligner det umiddelbart. Eller den der, Fut. Nej, den er sjov. Ja, der kan det da godt være. Er der nogen, der kender det der burgerfirma der? Bubba James. Nej. Det kunne man godt lige have prøvet. Fuck, det ligner meget McDonald's, det gør. Ja, det vil. Så har vi fundet et pizzasted, vi skal ind og prøve, der hedder Type 55. De skulle lave sådan nogle lidt delikatessepizzaer. Der er spændende en lille hyggelig gade her i Nice. Det er meget hyggeligt lige at opdage sådan Nice om aftenen også. Det er sådan en helt anden lys, der er. Det er rigtig hyggeligt. Vi har bare gået og jogge på hele turen med ham her. Du har fundet der startede med at gå og grine sådan der. 3, 2, 1. Helt nedfra. Det var bare æslet, men... Så er vi ankommet til Macontour, som er en nationalpark. Prøv lige at se en udsigt her. Det er simpelthen vanvittige scener. Så glad for, at vi er kommet til det her sted på den her tid af året også. Fordi at efterårsfarverne er bare vanvittigt flotte her. Så jeg tænker at lave en lille montage med det bedste her fra Macontour. Okay, oh yeah, whatever you want. This is Plantago. It's Plantago? For healing. It's for healing. If you get stick by like a bee or some, you can just pick up natural things too. Natural things. Mm. And this is also very good if you have allergies. They put it in, for your eyes. Oh, nice. And this is very, very good.
And you can also eat in salad. It has like taste like little mushrooms. Mm. Så er vi kommet ud på en lille mountainbike tur i Alperne her med en ret stor motor på. Så ja, det er lidt snyd, fordi at selvom det går op ad bakke, så er der altså rigtig meget specielt i sådan en boost mode. Der er tre forskellige modes. Der er det, der hedder Eco, og så er der noget, der hedder Trail, og så kan man sætte den til boost, hvis det går op ad bakke. Så jeg synes, det er virkelig, virkelig sjovt. Det er en fantastisk udsigt, der er heroppe fra. Så hvad synes du for det? Selvom jeg godt kan mærke, at jeg bliver lidt mere straffet på grund af min vægt, så synes jeg faktisk, det er sjovt. Altså, det er virkelig sjovt. Ja. Altså, fed område, man kører ud over Alperne, ikke? Det er helt fantastisk. Jeg ville ønske, at jeg lige kunne flyve en drone op og sådan noget, så I lige kunne se området og sådan noget, men vi må desværre ikke flyve drone, så det er derfor, der ikke er nogen droneoptagelser her i den blok, desværre. I hear this on Tour de France all the time. Allez, allez! Allez, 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 allez! The winner is Danish, no? Yes, Vingegaard. Yeah. Mini mountain lion. Nej, det er en regn at køre herude. Sådan lige ved kanten, hvis man lige... Man skal ikke tænke for meget over det. Så er vi altså kommet på restaurant, du. Hold kæft, mand. Nå, interessant. Der er lidt specielt lys herinde. Det er lidt specielt også, det her. hvad er det derovre? Prøv at se. Vi er på vores sidste restaurantbesøg her i Frankrig. Vi flyver i aften, og ja, lidt specielt sted. Der er lidt for enhver smag. Det skulle være meget sådan traditionel fransk mad. Vi forstod slet ikke menuen. Den var completely på fransk, så ja, vi fik ham lige til oversæt. Og så får vi alt muligt blandet. Det tænker jeg også lige skal have lov at se, hvad det er for noget. Så er der en fransk cola her. Spændende. Den skulle være sådan lidt light version, med ikke så meget sukker i, så vi spurgte efter en cola zero. Det havde han ikke. Det smager meget godt. Panisse, babajan et... Thank you. Så blev der spist op. Det var faktisk okay. Det var lidt specielt, men anderledes. Det er også meget rart, når man rejser på nogle andre oplevelser og sådan noget. Jeg synes, at pastaen var rigtig godt. Normalt er jeg ikke så meget til trøffel, men den her trøffelplads var faktisk virkelig, virkelig god. Og så var der sådan nogle pomfritter og noget salsa til og sådan noget. Det var faktisk meget godt. Så er vi kommet hjem til Danmark. Vi faldt i søvn i flyet, så jeg fik slet ikke lavet mere indhold, efter vi var på restauranten. Det har været en fantastisk tur. Der var mange steder, der gjorde stort indtryk, synes jeg. Jeg synes blandt andet den her naturpark, som hedder Mac Monture, som er en nationalpark. Det var virkelig en af de steder, som jeg gjorde et stort indtryk på mig. Og et fantastisk tidspunkt på året med alle de her flotte farver og sådan noget. Og godt til, at man har brugt lidt mere tid der. Vi var der faktisk kun en time. Så hvis jeg også synes, at nogle af tingene har været sådan lidt korte indslag, så er det faktisk fordi, der har været rigtig, rigtig mange ting på programmet. Og vi tit mange gange kun lige har besøgt stederne sådan et par timer. Mountainbike-turen var også fantastisk. Det var også oppe i Alperne. Det er sådan primært de områder, som interesserer mig mest. Det er de her naturområder. Det var virkelig, virkelig, virkelig en god oplevelse. Jeg håber, at den her video gav noget inspiration. Måske til selv at komme ud og rejse og se en masse ting. Jeg kan i hvert fald varmt anbefale Frankrig. Der er rigtig, rigtig mange steder at se. Jeg har lagt link til de fleste steder ned i beskrivelsen, så kan I selv gå ind og se, hvis der er nogle af de her steder, jeg godt kunne tænke jer at besøge. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.